Den her. Ja, og jeg tager den her. Jeg har fået nummer 6. Hvad har du? Og skal vi se, hvem er størst? Jeg. Ej, så vinder du. Så må du lægge dem over. Så må vi tage en ny igen. Jeg tager den der. Og så den her. Jeg har nummer 4. Hvad har du? 7. Nå, hvem er størst? Jeg. Hvordan ved vi det? Det er fordi, Må jeg se? jeg har 3 flere. Du har 3 flere. Nå, men så vinder du igen. Det er noget skidt noget. Nå. Der er 2 penge. Nu tager jeg den der. Hvad tager du? Den. Okay, jeg har nummer 8. Jeg har nummer 7. Hvem er størst? Du har en. Jeg har en mere. Tak. Sidste. Hvad så den her? Så den der. Jeg har nummer 6. Jeg har nummer 9. Hvem er størst? Jeg. Okay. Hvad vel? Du vandt. Se, jeg har kun 2 her. Du har mange, hva'? Vel nummer... Du skal vel nummer 7. Nej, jeg tog nummer 5. Hvad har du der? 8. Hvem er størst? Nå, selv lige. Ja. Jeg. Og hvor meget? Flere. Har du 3 flere? Ja. Okay, så vinder du igen. Skal vi sige hej? Hej hej.